Jeg er Lisa Haslund Larsen, og jeg er designer hos ByLink. Jeg har udviklet Roomie-bordet i tæt samarbejde med sundhedspersonalet, både i plejen og på hospitalerne. Roomie er designet til at løse en bred vifte af udfordringer og opgaver i hverdagen. Derfor kalder vi det et multibord. Et af de helt primære behov i forbindelse med udviklingen af Roomie-bordet her har været, at personalet ønskede sig en mobil arbejdsstation. Altså simpelthen en mobil arbejdsplads, hvor de kunne arbejde hvor som helst. For eksempel være i forbindelse med borgernær pleje eller sårpleje. Det kan være i forbindelse med dokumentation, medicindosering osv. For borgeren eller patienten kan man give dem mulighed for at indtage deres måltider i sengen eller i kørestolen eller i lænestolen. Et af de vigtigste behov var, at bordet kunne hæves og sænkes, så at man kunne arbejde i den rette position, enten stående eller siddende. Og det var også vigtigt, at det virker hver dag. Det vil sige, at vi har valgt en løsning her, hvor der ikke er strøm i, og hæves og sænkes blot ved at aktivere fjedersplitten her. Og når man så synes, man har bordet i den rette position, så slipper man, og så går den selv i hak i den position, man ønsker sig. Det betyder, at man kan sænke bordet ned til en højde på 69 cm, så trinvis derfra og op til en højde på 105, som for de fleste er en rigtig god ståhøjde. Sænker man den ned og har flere borde, kan man køre dem ind under hinanden. Og hvis du lægger mærke til det, så hernede langs gulvet, så er der stadigvæk fri plads på gulvet til rengøring. Bordpladen her er asymmetrisk. Den har en kortere side, en længere side, og så har den her buede side. Det vil sige, at det gør det simpelthen mere mobilt og nemmere at komme igennem smalle passager. Samtidig med, at bordpladsen simpelthen er optimeret. Der er plads til rigtig meget på den her bordplade. Man kan faktisk sidde i sengen og have plads til, at både patienten i sengen og den pårørende ved siden af kan drikke en kop kaffe sammen. Bordets stel er L-formet og følger bordets form, og det er der også flere grunde til. Det er dels, når det bliver brugt til borgere og patienter hen over seng, kørestol eller stol, så gør det funktionelt. Man skal kun have et hjul ind under sengen. Man kan få stellet ind imellem kørestolens hjul, så man faktisk har mulighed for at få bordet helt tæt på sig, hvor man faktisk har fri benplads her. Når de så går med bordet, så er stellet udformet på en måde, der gør, at der er god benplads. Det vil sige, at man er sikker på, at man ikke rammer stellet, når man går rundt med bordet. Noget af det, der er væsentligt for personalet, når man arbejder i sundhedssektoren, det er hygiejne. Og det gør jo også, at et bord som det her skal kunne rengøres hurtigt og effektivt. Derfor er der valgt en bordplade af topkvalitet, kompakt laminat, der sikrer, at selvom der skulle være ridser, eller man over tid bryder et lille hjørne på bordpladen, så er det et fast materiale, der gør, at der ikke kan sætte sig bakterier i materialet. Det kan tåle sprit og almindelig desinficering. Designet er helt enkelt, og det vil sige, at det er plane flader, der er lettere at rengøre både på bordpladen og på stellet. Det er naturligvis vigtigt, at bordet er stabilt og holdbart, og derfor er det også testet efter standarden EN 15372, som er en standard for søjleborde. Og den er testet efter den allerhårdeste niveau, det vil sige, at den er testet til institutionsbrug. Og det gør også, at man får sig et stabilt og holdbart bord, der kan holde i rigtig mange år fremover. På Roomie har vi også designet en variation af tilbehør. Blandt andet den her svingbøjle, som gør det muligt at montere en affaldspose hurtigt og nemt. Samtidig har vi mulighed for både at montere en opbevaringspose på bøjlen her, og klikke en opbevaringsbakke i bøjlen, som gør, at man har plads til forskellig andet opbevaring. Mobiltelefon, notesbog, oplader osv. Det her tilbehør understreger blot, at det er et multibord, som har mange funktioner og derfor kan bruges på meget forskellig vis. Måden vi tænker bæredygtighed her hos ByLink, det er primært ved at skabe nogle produkter, som er holdbare i sundhedssektoren. Derfor har vi også valgt kompaktlaminat til bordpladen her. Vi har et stålstel, der gør, at det er et produkt, der kan holde i rigtig mange år. Naturligvis er der også sliddele på et bord som Roomie, for eksempel hjul,
Bordpladen kan blive slidt over tid, selvom det er god kvalitet. Der kan være en fjedersplit her, som er en bevægelig del. Men alle de her sliddele, de kan skiftes ud, hvis der er ting, der trænger til en opgradering.